Hehehe. Optaget. Ja. Rolig. Hej med jer YouTube. Og det er DK Gaming 02. Wow, lol. Lol. Der spawner det ind i mit ansigt. Okay, Paul. Skal vi starte det her? Så... Altså, jeg sagde bare lige, vi skulle... Okay. Hvad fanden er det her? Jeg læser, Christian. Pas på. Og der er en anden i. Den gider vi ikke lige. Nej. Den kan jeg selv. Okay. Paul, skal vi ikke starte en let's play ud af det her egentlig? Det ved jeg sgu ikke. Synes jeg, vi skal. Hvorfor? Hvad? De tror, vi er virkelig dumme. Det står, hvis efter min dårlige engelsk, så tror jeg. Det står, man skal bare putte iTunes dernede. Jeg prøver lige at putte min skov dernede. Nej, vent. Nej, det er sgu da dumt, din idiot. Kan man godt spørge til? Har du en økse? Ja, det kunne man så ikke. Paul, hvad er du der? Paul, vil du komme til at lave en let's play ud af det? Det ved jeg ikke. Det synes jeg. Paul, skal vi komme ud her? Crap. Vi kan købe en... Hvor meget har vi? Fuck. Nej. Vi må starte med... jeg køber lige en ting, Christian. Paul, hvor er shoppen? Det er sgu her. Nej, Christian, lige ved siden af dig. Vi starter med 50. Christian, jeg står og slår på dig ved siden af dig. Det her. Det kan du ikke. Jeg ser her, der står der bet $5, og vi starter med 50. Og jeg Iron Sword. Apple. Lol, hvor nice. Wood, 4 wood, $3. Jeg gik min iPad lige fuck. Paul, har du trykket F11? Ja. Det er sgu ikke nogen, der gider at kigge på. Hvad fanden der er på min computer, vel? Altså. Den er godt nok. Ja, det må jeg slet ikke sige. YouTube. Hallo, hvor fanden kan man købe en Iron Pickaxe? Det kan man ikke købe, eller hvad? Kæft, lille shop, det eneste man kan købe, en seng, et æble, et jernsværd, træ, og sådan noget uld. Paul, prøv lige at komme herom. The shop are not done. Ikke din idiot. Shop er ikke færdig. Hvor står det henne? Det står lige når du kommer ind. Lol, jeg mister forbindelse. Det gør jeg også. Okay, vi kommer tilbage, når vi har fikset det her lort.